Program nummer 4, Sweet Boy. Det er Desmond Scarlett, der har overtaget træningen, og det er Manuel Santos, der er på ryggen. God fornøjelse med 4. afdeling af V6-5-spillet. Starten er gået. Fin start, flere ud efter føringen. Det gælder nummer 7, Stier Alene, der gerne vil have føringen, men også 2 Fairmay har åbnet godt. 2 Fairmay i et indvendigt spor, 7 Stier Alene med fremme, 8 Vramsborg er også godt med fremme, og endnu længere ude 10 Roosevelt. Så har vi også 6 Titivici med fremme i førergruppen. Men oppe foran 7 Stier Alene fra det svenske. Andenpladsen til 8 Vramsborg, så ligger de noget tættere placeret nu som 3., 4., 5. 3. indvendigt ved rails 2 Fairmay. Men det er 7 Stier Alene, der rider rigtig, rigtig frisk til. Vi har også Titivici, program nummer 6 med fremme. 10 Roosevelt stadigvæk med op i førergruppen. Men Stier Alene nærmest øger tempoet. Stier Alene og Luis Villarroel har åbnet kraftfuldt her. Nede bagved forsøger Kim Andersen og mene 5 Red Bob om opgaven. Titivici fremme på 2. 3. plads, og de kommer lidt bedre med nede bagfra nu. Også et Signote forsøger at komme frem i feltet her, hvor de er inde på den lige strækning for sidste gang. Det er i øjeblikket Stier Alene, men det er også Titivici, der er klar til angreb. Titivici klar til angreb. Vi har også placeret 8 Vramsborg med fremme, men Stier Alene, den holder stadig væk. Stier Alene tog føringen fra start. Luis Villarroel satsede alt på et kort. Spørgsmålet er, om det er en satsning, der går hjem. Ude i banen kommer Vramsborg, ude i banen kommer Titivici. Stier Alene kan stadigvæk, men nu er kræfterne, der er ikke så meget mere. Den svarer stadigvæk Stier Alene. Den gør det altså fremragende, Stier Alene. 7 Stier Alene svarer og kommer hjem til sejr foran 8 Vramsborg. Virkelig en fornem præstation af Stier Alene. En 10-8'er her på tavlen i 6. løb, og nu er der mandefald yderligere i V6-5. Syv Stier Alene så slået ud, men den svarede altså reelt en 10-8'er først på vinderpladsen her i dagens 6. løb, og altså nyt mandefald i V6-5, hvis der i det hele taget er flere rækker tilbage. Otte Vramsborg er nærmest i mål. Og 3. pladsen til 3 Estoy Enamorada, 7-8-3 indløbsrækkefølgen. Han var med fremme med det samme, Luis Villarroel. Stadigvæk førende her ved indgangen til opløbet. Så er det som om skridtene bliver noget kortere mod slutningen. Men han holder sin hest meget, meget fint i gang, Luis Villarroel. Og på stregen, der svarer den nøjagtigt op, afviser det nærgående angreb fra 8 Vramsborg indvendigt uden for billedet her. 3. pladsen til nummer 3 Estoy Enamorada. Fjerde afdeling af V6-5, søndagskampen, gav en lille overraskende sejr til Stier Alene, og jeg står med træner Peter Lindorf. Tillykke med sejren. Tak skal du have. Det var dejligt at se, at den går først over stregen.
Ja, det var skönt, speciellt efter vi var i Hamburg för 2 veckor sedan då han drog en sko på upplöpet när han ledde med ett par längder. Så det var tack för det. Var taktikken lagt på forhånd, sådan et hårdt tempo undervejs? Ja, han är väldigt startsnabb och väldigt stark. Så att vi brukar vilja sitta bakom ett par andra hästar fram till svängen i vart fall. Och sen får han utnyttja sin aktion, för han har en väldigt stor aktion. Sen är det upp till de andra hästarna hvis han nu går i front eller icke. Han löper faktiskt bättre bakifrån, vilket han har gjort i Tyskland någon gång. Han har kun startet en gang i år, det var helt hen i juli måned. Har hesten været skadet? Nej då, utan första starten blev för 2 veckor sedan här och det bara blev på det viset. Men olyckligtvis så har Klampenborgs propositioner nu 2 år i rad gjort att hästar på 60 handikapp som ska ha mellan 16 och 1800 meter, det finns inga löp för dem, för alla har blivit till amatörryttare och den här hästen är lite för stark för det. Så vi håber, du kan finde nogle opgaver resten af året. Ja, precis. Tillykke. Tack så hemskt mycket. Tack.